Det er mest, når vi nu er. Altså, vi lige godt lige for at komme ud på gratis mad. Jeg ved ikke, ud af det blå, så siger jeg nu, skal du med til bankgeneralforsamling i aften? Det har jeg ikke faktisk lige plan om. Men du siger, at det er gratis mad. Ja, det er det jo. Ja, men, nå, men det er der nok ikke, hvis ikke det er min bank. Nej, jeg tror, det er helt nødvendigt, at man er medlem af den bank, der har generalforsamlingen. Og er tilmeldt og alt det der. Ved du hvad, du sagde så noget dejligt før, fordi du sagde, at du var begyndt at synge igen. Du havde helt glemt det. Ja. Og så har du været rundt og finde sangbøger. Ja. Fordi jeg skulle komme. Ja. Det synes jeg, det er dejligt. Og det synes jeg også. Ja. Ja. Tænk, hvis du har fået, og lige om lidt, så skal du have pusset gitaren af, og så og se, om de der akkorder, de ja, om der er nogen af dem, om de har hængt fast. Om mine hænder kan. Og dine hænder, det der. Ja. Der er mange skavanker. Ja, der er mod bøvl. Men vi synes faktisk, det var lidt passende til den her sidste søndagscafé med os to. Ja. Og synge en sang, som er en Kim Larsen-sang. Ja. Som faktisk ikke bliver sunget ret meget. Jeg har ikke hørt den. Jeg tror faktisk aldrig, jeg har været med til sådan at synge den som fællessang. Jeg ved ikke. Jeg husker, jeg har den gode begrundelse, jeg husker dårligt, så det ved jeg ikke noget om. Nej. Så det der med, hvorfor du holder af den, det ved du ikke, hvor der er fra. Altså, jeg synes bare, den er så smuk. Ja. Det er en sang, som hedder Natten er blid. Ja. Ja. Og jeg kan huske den sådan fra, da jeg var en stor pige. Ja. Og den må jeg have været på det kassettebånd. Ja. Ja. Den er fra 86. Det passer også. Der var jeg 10 år. Ja. Søren sænker. Ej, jeg starter allerede forkert ud herinde. Ja. Ah, måske kan jeg lure bare lige lidt. Ja. Fordi her må vi gerne fejle. Ja, det må vi godt. Ja, det må vi godt. Ja, det må vi i det hele taget godt. Det må vi i det hele taget. Det er lovligt at gøre noget forkert. Det er faktisk rigtigt nok. Ja. Men det er lidt træls at have det på video. Ja, så må du slette det. Så må jeg slette det. Selvom du siger, at det gør du ikke. Stjerner dukker frem. Stjerner dukker frem. Bag månens lyse bue. Dagen går på hel. Det mørkner i min stue. Himlen sorte hav. Skyller ind i verden. Bringer med sig budskab. Og mælker folkets smerte. Søvnen sænker sig. Det er på høje tid. Frygtløs over smuk. Den er bare smuk. Ja. Men jeg ved ikke, om den har været med på en af hans første plader, eller sådan noget. Eller... Jeg tror, den er med på en udgivelse fra 86. Ja. Eller lige deromkring. Fordi jeg har jo nogle gamle CD'er med ham, og det kan godt være derfra, jeg kender den. Nu kommer du snart igennem. Har du den set afspiller stadig? Ja. Ja. Og blandt andet har vi en i bilen. Nå, nå, nå. Ellers ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om vi har nogen ellers. Nej. Det har ikke lige styr på. Men en pakker, jeg har sådan en pakke, sådan en til at putte CD'er i. Ja. Og sådan, så samler jeg nogle CD'er og putter der i og tager med ud i bilen. Ja. Og så hører jeg dem der, ja. Når vi kører. Må du have fundet din Kim Larsen CD fra 86. Til Sicilien for eksempel.
hvis man lige skal på tur, kan man jo lige så godt køre til Sicilien. Ja, og det skulle vi sidste år. Det var lige noget af det, der stod på bucketlisten, hedder det ikke det, som det der, de der drømme, man kan have. Ja. Ja, det var i hvert fald noget, der stod på min drømmeliste. Ja. Ja. Og så sagde min mand, det gør vi det bare. Ja. Så pakkede vi campingvognen, og så kørte vi. Ja, fantastisk. 2 måneder. Jeg er helt høj, er det stadig. Ja, men det er også, og det er også lidt sejt, ikke? Altså, man er også lidt sejt, når man lige griber den drøm, man det har. Det er der mange, der har sagt. Jeg har ikke tænkt på det inden, men det er der rigtig mange, der har sagt. Jamen altså, hvordan kunne I? Hvordan turde I? Jamen sådan tænkte vi slet ikke. Nej, det skulle bare opleves. Det skulle vi bare. Ja. Har du flere ting på din sådan... Sådan en to-do-liste? Ja, nå, det hedder bare en to-do-liste. Ja, det tror jeg. Den hedder sådan næste, den hedder Nordkap. Er det en drøm? Ja. Nordlyset og den hele, ja. Og turen op igennem Norge og alle de norske fjorde og Jamen så skal vi have kaldt fejl, så I kan få pakket. Ja, men det er alt for tidligt. Det er færdigt med at ryge sne, det her oppe i nu. Nå, ej, det duer ikke så. Nej, så må I lige. Ja. Så har han tid til at hænge vasketøj op. Så. Sidste år, der kørte vi hjem fra. Jeg tror nok, det var 11. eller 13. marts, eller sådan, at vi kørte. Ja. Og så var vi væk i 2 måneder. Vi skal nå at se, når jeg er sted i år, jo, fordi ellers er... Hvis vejen er ikke ryddet, så kan vi ikke komme nogen. Men altså, har I sang? Skal I afsted i år? Ja. Er det sådan? Skal I det? Altså, det regner vi med. Ja. Med mindre en af os brækker et ben, eller... Ja. Så skal vi. Ja. Ej, hvor godt. Ej, rigtig god tur. Jeg skal faktisk til Norge i sommerferien. Ja. Fordi min mand, han har fået sig en ny motorcykel. Ja. Ja. Så jeg skal sidde om og klamre mig til ham, mens jeg kigger på alt det smukke. Han kører, så han er ordentlig. Han skal nok. Og jeg tænker bare på det der hårnål og svinge. Ja, men det tænker jeg også. Jeg har så dårlige nerver over alting. Jeg er sådan en, der er bange for alting. Men det kan jo ikke nytte noget. Det skal, det skal jo ikke afholde en fra alting. Nej, det er jo det. Jeg har også nogle gange, vores søn er også vild med motorcykel. Jeg har også været så heldig nogle gange at få lov til at være med. Ja. Så er han kommet og holdt sig og mor, vil du med uden tur? Ja, ja. Fedt. Og jeg er lige med lidt. Ja. Så her fra Annie og mig, en opfordring til at gribe det, der gribes kan. Ja. Så man får nogle gode oplevelser. Det hedder et eller andet fint på latin. Hedder det carpe diem? Ja. Er det det? Ja, det er det. Det kunne jeg lige, jeg kan meget latin, du kan spørge om hvad som helst. Det kan jeg ikke, men jeg har lige lært, at der er noget, der hedder sådan. Ja. Så tænker jeg, at det lyder flot. Grib nuet. Ja, grib nuet. Det er det, man skal. Det er en opfordring herfra. Ja. Det har jeg allerede glemt, hvad det hedder igen, hvor vi er henne. Ja. Herfra Stadig. Det er utroligt. Jeg bliver ved med at sige Stavning, men det hedder det jo ikke. Nej, det er ikke Stavning. Det er møg længere syd. Det er møg længere søn over. Ja, det er altså. Det er faktisk næsten eksotisk sydpå. Ja, det er det. Tak for nu.